har om sygdomme og skader. Bakterier og virus. Bakterier er encellede organismer. Nogle er nyttige, f.eks. dem, der findes i tarmen. Andre bakterier er skadelige. De kan medføre sygdom. Bakterier kan slås ihjel med medicin, såkaldt antibiotika. En virus er ikke en rigtig organisme. Virus har for eksempel ikke nogen cellekerne. Virus kan ikke slås ihjel med antibiotika. Skoldkopper. Skoldkopper er en meget smitsom sygdom. Det er smitsom ved berøring og gennem luften. Der går 2 til 3 uger før du bliver smittet. Det bryder ud for først får du lidt hurtigt feber og hovedpine i 1 til 2 dage. Så kommer der små røde prikker på huden. Det kaldes udslæt. Udslættet begynder i hovedet og prikker så til kroppen. Livet er fedt. Antallet af fede mennesker vokser i disse år. Det glæder blandt i USA, Danmark og Grønland. Det er især børn og unge, der er ramt. Man bliver fed, når man for eksempel spiser for meget fedt og sukker, og når man ikke får nok motion. Fedme er usundt. Det øger risikoen for at få en alvorlig sygdom senere i livet. Måske går der 20 eller 30 år før ens overvægt bliver for meget for hjertet, og man risikerer at dø af hjertestop, eller man får sukkersyge. Sukkersyge kan behandles, men man er aldrig rask. Det er nødvendigt at tage insulin flere gange om dagen resten af livet. Tobak er også usundt. Der kan gå mange år før man måske får ødelagt sine lunger eller lungekræft. Mange børn tænker ikke så meget på fremtiden, når der ligger en stor pose chips, en kæmpe cola og en pakke cigaretter foran dem. Jakob og hans lille søster Anna er sejlet ud til et sted, hvor der er mange rensdyr. Nu vil de på jagt. De har fundet en lille vig her. Her vil de kaste anker og sejle ind i deres gummibåd. Minik kravler først ned i båden. Så er det Avias tur. Men hun træder forkert og falder i vandet. Jakob forsøger at få fat i sin søster i det iskolde vand. Der går lang tid. Han kæmper i mere end 5 minutter.
Endelig lykkes det. Han trækker sin blække og overlevelsessøster op i gummibåden. Hvad skal Jakob gøre? Jakob og hans lille søster Anna er sejlet ud til et sted, hvor der er mange rensdyr. Nu vil de på jagt. De har fundet en lille vig her. Her vil de kaste anker og sejle ind i deres gummibåd. Minik kravler først ned i båden. Så er det Avias tur. Men hun træder forkert og falder i vandet. Jakob forsøger at få fat i sin søster i det iskolde vand. Der går lang tid. Han kæmper i mere end 5 minutter. Endelig lykkes det. Han trækker sin blække og overlevelsessøster